Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Plants vs Brainrot, som I kan se lige her. Jeg tænker bare, at vi går igennem, hvad for nogle ting jeg har, og hvad for nogle ting jeg har herude. Så lad os gøre det. Min bedste, det er den her 6-7, der er Upside Down. Den giver næsten 500 k i sekundet. Min anden bedste, der er Coco Tank i Rainbow. Den giver 130. Min tredje bedste er Pot Hot Spot, som der giver 70 k i sekundet. Min fjerde bedste, den giver 32 k i sekundet. Og min femte bedste, den giver 25 k i sekundet. Og min sjette bedste, den giver også 25 k i sekundet. Min syvende bedste, den giver 18,7. Min 8. bedste giver 16,1. Og min 10. bedste giver 15,7. Min 11. bedste giver 15,6. Min 12. bedste, den giver 15. Min 13. bedste, den giver 12,7, og min 14. bedste giver også 12,7. Så let's go. Så er der også lige dem herovre, som der giver 13,8 og 13,4. Den her giver 12,1 og 11,7. Det var det for min Brainrot så. Der er også lige spawnet en boss, så lad os lige defeat den hurtigt. Bum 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 bum. Altså lige en frost grenade. Der, let's go. Ja. Og så kan I se mine ting her. Jeg har den bedste King Leatherman. Den er så ikke lige blevet særlig stor, men den er der. Den er også ret god. Så har jeg 6 Coco Tanks og en masse grapes og nogle carnivores, Ross Plains og nogle watermelon brain og Mr. Carrot og en kæmpe mango, der giver 55,2 sekunder. Nej, k i damage. Det er meget. Lad os lige tjekke, hvad der er i stok her. Der er ikke noget godt. Det var det for den her video. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses i næste video. Hej hej.